Yes, jeg uploader stadig her. Jeg ligger og leger netto. Kører et godstog. Optager video her. Klokken 10:01. Så lad os tænde noget lys. Yes, det var 10:01. Det er fredag. Min førtidspension kommer om ikke så mange timer. Der har jeg en video om det. At det er jo nytår, det er jo så nytår i morgen jo. Så gør det i morgen, så... Og mandag... mandags blev min regning af trukket, så godt. Så jeg så tænkte mig at... jeg tænkte mig bare at droppe nytår. Mit liv er jo ikke særligt rart og spændende, så det er kun nytår en gang om året, og... jeg skal jo ikke i byen på druk, jeg skal ikke til nytårsfester nogen steder hen, jo, så jeg kan også bare købe. Selvom jeg selvfølgelig jeg skal tabe mig væk, det er rigtigt nok, og så er det så kun nytår en gang om året, så hvis man endelig skal spise chips og slik og hygge sig og sådan noget, så skal der være nytår. Så det vil ikke blive særlig mange penge, hvis jeg bare køber for 200 kroner på min shopkredit lille. Jeg kan så ikke at bruge de 800 kroner, jeg har hævet for en måned siden, jo. Jeg har ikke så meget for brugen, fordi jeg har minus 300 i januar. Og minus 500 i februar eller mere. Plus, jeg har taget 1000 kroner fra mit kassekredit, plus mere. Og købt Train Simulator Scenery og sådan noget. Jeg kan også bare gøre noget andet, jeg kan også bare hygge mig i morgen, fredag, lørdag, søndag, og så betale min regning om mandag. Når jeg købte chips og slik og bøffer og sådan noget. Der er jo sådan gode bøffer der, 10 kroner stykke, købte to af dem og sådan noget, lave... jeg kan også lave barnæssauce, købe noget, en barnæssauce. Både lave køb to her, både spise bøf, ja, lørdag og søndag også. Så, men jeg skal jo veje mig også og sådan noget. Ej, det vil ikke blive særlig mange penge nu, så der er sådan poser der til 5 kroner. Køber 8 af dem, 8 af dem er kun 40 kroner. Og så to af dem, der bliver der ikke særlig mange penge. Jeg behøver så ikke at købe Dilmex og sådan noget. Så... nå, der er mit stativ her. Nej. 8 chips. Det er 40 kroner. 2 bøf. 20. Så... det behøver altså ikke at blive særlig mange penge. Så... kransekage... 15... så... behøver jeg sikkert købe din mix, så jeg gider ikke at slippe. Sodavand har en masse kohle. Det er tungt og sådan. Og så en pose slik også, måske til 25 kroner og sådan noget, 30 kroner. Behøves ikke at købe så meget, så. Der er store bøffer, jeg kan også droppe det. Så køb noget barnæssauce. Jeg kan også købe barnæssauce på glas. Så ris barnæssauce. Jeg kunne også lave kartofler, køb 10 kartofler, og så skrælle til 2 dage, kartofler, barnæssauce og en bøf. Kunne også købe kartofler, 1,5 kilo, 10 kroner, barnæssauce, 1 jeg har så mest lyst til at bare droppe det. Jeg skal
kan bare sige 15 kroner, så bliver altså ikke væk, hvis jeg har mange penge, og så på slik. 1 PS slik, 30 kroner, det er så dyrt. Det der, det er kun 40, 60, 70, 80, 90, 100, 120 kroner, alt det der kun. 8 poser chips, 2 bøffer der. Og en kransekage og kartofler og bernæssovs, 15 kroner, slik, 30 kroner. Så det vil ikke blive særlig mange penge, jo. Der er mange gode ting også, de er ikke rigtig gode. Der er også kæmpe, de er også gode, det er sådan nogle tortilla chips. De er der, men de er hårde. Også gode pølser der. Og hotdog, nu kan jeg ikke gå helt amok, jo. Sprut skal vi ikke have noget af, også 3 liter vodka. Nej, der er også pariser toast. 2 pariser toast, det er altså bare ikke altid, de har dem. To pariser toast. 10 kroner. Så er vi oppe på 130. To pariser toast. Så kunne købe et par friske boller også. Kunne man også købe. Så det vil altså blive under 800. Ej, under 200, mener jeg. Så kunne også godt, det er også billigt. Tafel Deep Mix, 2 af dem, 10 kroner. 2 Tafel Deep Mix, 10 kroner. Så op på 140. Så creme fraise. Så den koster 10 kroner. Så op på 1,5 kroner. Så det kunne man også gøre. To af dem. Og en creme fraise, 15 kroner. 8 chips, 2 bøffer. Kartofler, bernæssovs, kransekage. Og en pose slik, 30 kroner. Så 1,5 kroner. Jeg kunne også købe en rulle kødboller i karry. Jeg godt kan lide hjemme. Så jeg kan også bare droppe det. Så jeg vil lige tænke på, hvad jeg gør. Om jeg bare skal gøre det og droppe det eller sådan. Jeg tror, jeg gør det.